God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn, det er Carsten Karma. Jeg håber, jeres dag den er lige så fantastisk som min. For hvorfor skulle den ikke være det? Vi er tilbage her i Årstrip. I Carsomville 2. Den første by, og jeg beklager meget. Jeg kan lade mig forstå, eller der skete det, at jeg startede op for mit gamle spil, inden at jeg startede på Carsom 2. Byen her. Og der inden for meget, meget, meget kort tid, jeg tror 10 minutter spillet eller sådan noget, der havde jeg ikke flere beboere i min by. Altså, det går ret hurtigt, når man kun har par og 20. Så flyttede de ud. De døde simpelthen, altså, der var ikke noget mad. Så det gav lidt problemstillinger. Så derfor så starter vi op på Carsom Ville 2 by her. Og det går en lille smule bedre. Vi har ikke... hvad skal man sige, bygget så mange nye huse den her gang her. Vi har sørget for at få sat vores marker op til at være bare lige en lille bit smule større, end vi havde sidste gang. Lige nu står det lige på pause, fordi jeg tænker, jeg vil lige lave en ordentlig intro, inden vi sådan ligesom rigtig gik i gang igen. Vi fik klaret os igennem det første år, og sneen den er her stadigvæk. Vi er i februar måned i 1722. Vi er i februar måned i 1722, og vi har 22 beboere, og vi har et enkelt hus mere på vej. Jeg tænker, vi har de 9, og så har vi 10 herovre, så indtil videre, så har vi alle de hus, vi ligesom skal bruge hertil. Formålet i dag, det er, eller med det her afsnit her, det er selvfølgelig at se, om vi kan få det her markværk hernede til at fungere ordentligt. Vi kan få vores bådbygger, vi har fået bygget vores bådbyggerhus hernede, men vi kan ikke rigtig... Der er ikke rigtig nogen grund til at få bygget nogen både endnu, fordi vi mangler stadigvæk at få bygget os sådan en fiskehavn. Og den tænker jeg, den forestiller mig lidt, den skulle ligge hernede og sammen med, og så skal vi eventuelt have bygget os nogle flere huse her rundt omkring. Men inden vi sådan rigtig begynder at bygge flere huse, så vil jeg faktisk godt have bygget mig en mark, eller en bondegård mere. Sådan så vi har 2 bondegårde, så er vi i hvert fald sikre på, at vi måske har rigeligt med mad. Og så må vi finde ud af, hvordan vi ligesom tager det derfra. Men nu starter vi i hvert fald ud med det, vi har lige i øjeblikket. Fordi vi skal selvfølgelig også sørge for, se om ikke vi kan få noget økonomi op at køre. Så vi skal også have bygget os et beboerhus. Alle vores huse, sådan, hvis vi lige sådan kigger over, det var bundgården, det hjælper ikke så meget at trykke på den. Vi har vores huse, vi har Williams hus, de har en okay... indkomst og sådan nogle ting, så de har sådan rimelig med penge. Det er ikke fordi de sådan er ludfattige, de har også en lille bit smule mad, og det mad som de har, det var sådan set det som de flyttede ind med i byen til at starte med, så de burde i teorien have nok. Og vi kan høre smeden, han er gået i gang med at bygge lidt hernede, kan vi se ham herinde? Ikke rigtigt. Der står en derinde og banker på noget, han står lige og banker, så vi kan forlade os nogle søm. Fordi i øjeblikket, der har vi vand, og vi har lidt wood, vi har lidt thatch, vi har en masse clay, vi har en lille smule jern, og vi har en lille bit smule, søm. Men vi skal bruge nogle flere søm, og det, der skal vi sådan set faktisk bruge noget mere jern. Og vi kan ikke rigtig lave mere jern lige i øjeblikket. Jeg tænker, vi kan vist godt lige skrue en lille smule op. Selvom at det er juletid og alt muligt andet, så er det okay med et snelandskab og sådan nogle ting. Så er de ved at få bygget. Vores vindmøller hernede er også ved at blive bygget. Og det passer jo fint nok med, at hvis vi kan nå at få den lavet færdig, så kan vi også male noget af alt det korn, som vi engang får. Jeg tænker, vi skal lige kigge en ekstra gang herinde. Vi får kartofler på mark nummer 1. Det var ikke mark nummer 1. Det var heller ikke mark nummer 1. Det er der mark nummer 1. Der kommer der kartofler. Og herovre, der får vi hvede. Her der får vi ikke rigtig noget, og der får vi ham. Og hernede, den ligger også øde hen. Og så har vi hernede, der har vi vores solsikke mark også. Det som vi selvfølgelig meget gerne vil have op at køre, det er det her fiske noget hernede, sådan, så vi også kan få os nogle fisk. Så vidt jeg husker, så tror jeg faktisk ikke, og vi har godt nok ansat en hernede lige i øjeblikket, men der er ikke rigtig nogen, der er mødt ind på arbejde endnu. Det er også fordi, vi har ikke rigtig bestilt nogen både eller sådan noget endnu, så jeg tror ikke rigtig, at der kommer nogen, før vi ligesom siger, okay, det er fint, vi vil godt have dig til, jeg vil godt bo hernede. Vi har vores markeds boplads ting hernede, og hun får flour og potatoes, og så får hun fisk, når vi engang begynder at fiske dem. Inde i vores granary, der har vi sat til, at der skal komme mælk og mel og kartofler og sunflowerolie og bøffer og fisk.
Der er stadigvæk ikke kommet chickens, og der er stadigvæk ikke rigtig kommet chicken meat. Der er heller ikke mulighed for, at vi kan lave dry feed, eller dry fish endnu. Vores wheat og vores sunflower har jeg bedt om ikke at få opmagasineret her i, fordi at hveden skal vi jo sådan set bare have transporteret direkte over i vores vindmølle, og så laver den det til flour, og så laver vi og så kan vi, så får vi det transporteret op i stedet for, og så kan vi putte det ind i vores markedsstall, og så kan den sælge det i stedet for. Og jeg tænker med de her med det vi har gang i lige nu, så tror jeg faktisk, håber jeg en lille bit smule på, at det går lidt bedre. En af de andre ting vi også skal have sat i gang, det er den her trading post, sådan så vi kan få den til ligesom og vi kan handle med nogle andre nogen end, eller ja, vi kan komme til at handle med nogen, men det kræver selvfølgelig lige at vi har lidt søm. Så jeg ved ikke hvor mange søm har man nede, han laver, hvor meget jern har han. Han har rimelig meget jern, og der er vist også lidt jern hernede, så det er ikke sådan vi død og kritisk står og mangler jern lige med det samme, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det kunne være, at vi skulle overveje at bygge sådan et sted til de der køretøjer i stedet for, fordi jo mere vi ligesom kan få fjernet herfra, jo mere kan vi sådan få flyttet væk fra området her. Og det vil give meget god mening at sørge for, at nu er det begyndt at tø herude. Herude der er det begyndt at tø en lille bit smule, så sneen forsvinder lige så stille og roligt. Jeg synes stadigvæk, jeg er stadigvæk imponeret af det her, når de sådan bygger ting og sådan nogle ting. Så ja, det går godt nok ikke sådan vanvittigt hurtigt lige i øjeblikket, men den er godt nok flot, den der vindmølle. Og det er sådan en rigtig gammeldags vindmølle ting, og det, den er super, super cool. Der kommer en pind her bagpå, og så kan han ligesom skubbe, eller så kan de ligesom skubbe den rundt, sådan så at den kommer til at stå op imod vindretningen, og så er den bare klar til at gå i gang med at gøre nogle ting. Nu må det næsten snart være ved at være såningstid og sådan noget. Ja, ja. Jeg ved ikke, hvornår de begynder at så. Det har jeg ikke nogen anelse om. Og de er alle sammen aktiveret, ikke også? Eller så bliver det mega nederen. De er alle sammen aktiveret super duper. Og hvordan har vi det med hired options? Det er både workers, både mænd og kvinder. Eller hovedsageligt kvinderne. Så nu går kvinderne i gang med at så. Vi kan godt lige hyre en mere til. Nu er det jo trods alt høstsæson. Sådan der, så var der en mere. Vi har også nogle labors, der kommer og laver noget. Altid. Så er de i gang med at så. Og det de gør, det er, de starter jo med mark nummer 1. Så det vil sige, det er vores kartofler først. Nu er den sået. Og så går de videre til mark nummer 2. Og så går de til mark nummer 3. Medmindre den er faldet. Og så går de til mark nummer 4. Og så går de til mark nummer 5. Og så går de til mark nummer 6. Jo, det vi fik bygget færdigt nu, det så jeg slet ikke helt. Hvad blev vi færdige med at bygge nu? Det var vores vindmølle. Yes, så er vi færdige med at bygge vores vindmølle her altid. Jeg tænker, vi behøver sikkert ansætte nogen endnu, fordi det er jo sådan set først, når vi skal i gang med at høste, at der behøves at være en derovre. Hvad med den her? Er der nogen, der er ansat til at arbejde på den? Der er også sat piger eller damer til at arbejde på den, og piger til at arbejde på den. Hvordan så er det egentlig tæt til? Open, der er 19 jobmuligheder for 18 for mænd og 9 for kvinder. Så det kan godt være, at vi sådan efterhånden måske skulle overveje en lille bit smule det der med at få ansat nogle flere, eller få lavet nogle flere huse. Men jeg vil altså også være ked af at få lavet alt for mange huse, hvis vi ikke kan generere mad nok til den. Det vil simpelthen være... Det vil simpelthen være voldsomt træls. En af de ting, vi selvfølgelig også kan kigge på, det er, at vi skal have lavet os et cow shed på et eller andet tidspunkt. Altså et hus, hvor vi kan have nogle køer. Og når vi så har de der køer, så kan vi ligesom... så kan vi også få bygget os en plov. Men for at kan bygge en plov, så skal vi bruge os et carpentering. Men jeg tænker faktisk, at det første, vi vil få bygget os her, det bliver sådan en trading center ting her. Hvor kan vi lægge sådan en hen, sådan, så det giver bare en lille bit smule mening. Hvordan det er og T, så bruger man det uneven terrain. Har vi ikke uneven terrain? Så bygger vi den hernede. Ja, det kunne ellers være fint nok, hvis vi kunne bygge nogle huse også. Det var ikke den. Det er højere huse. Kan vi bygge huse hernede?
kunne vi sådan set faktisk godt lægge nogle hus hernede af. Og så kan vi få bygget os en bondegård mere på et eller andet tidspunkt. Det vil meget, altså det vil give fint mening at have nogle flere huse her rundt omkring hernede i den her ende her også, fordi at så har vi ligesom nogen, der også kunne arbejde hernede. Så flytter de ligesom ind hernede også. Jeg tænker faktisk, at vi bygger et hus mere. Eller et par huse mere herhen af. Vi vil godt have dem til at vende den her vej, tror jeg. Fordi så skal de gå så langt. Så jeg tror, vi bygger et hus. Vi bygger lige et par huse her også. Så var der et hus mere og et hus mere. Ej, sådan der. Så har vi tre ekstra huse på beding. Det vil sige, så er det i hvert fald så er det seks mere, men eller seks flere mennesker, der ligesom kan flytte ind hernede. Og så vil det måske give meget god mening at bygge et markedsplads hernede også. Fordi så har vi ligesom NX6. Sådan der. Så er vi ligesom et sted mere, de kan handle deres fødevarer ind. Og jeg tænker, vi laver bare på samme måde, som vi lavede den anden. Sådan der. Og så siger vi, at der skal også være mel, og der skal være flour, og der skal være fisk. Fordi det er lidt det, vi har lige øjeblikket snart. Jeg synes ikke rigtigt, hvad vi har tre til at overbatte der, og vi har ikke rigtig nogen til at arbejde derinde endnu, så der skal vi lige have en til at arbejde derinde. Vi har ham, der bygger med søm, han bygger derind. Sådan, så bliver de færdige med at bygge det hus, der er ikke nok mad til salg. Nej, det er også fint nok, det gør ikke noget, at vi så ligesom har husene klar til, når vi engang får os noget mad. Og nu må de jo gerne gå i gang med, så jeg tænker faktisk lige, vi trykker på den der, så trykker vi lige på pause, og vi trykker på pause. Jeg sagde pause, og så tog vi den der, og så sagde vi pause, fordi så får vi forhåbentlig bygget vores fisketing hernede snarligt. Det er sådan lidt træls, at man ikke rigtig kan, hvad skal man sige, speed bygningerne op. Og vi kan ikke rigtig hire ham her til at bygge nogle både, så længe vi ikke rigtig har nogle både at bygge af. Så det er lidt noget øv. Men det er også den der markedsplads der, hvor skulle vi eventuelt lægge den hen? Hvor vil det give mening at lægge den hen? Ej, den kunne jo i teorien godt ligge lige her. Trading Post. Jeg tænker, vi drejer den lige en omgang her. Og så siger vi, så drejer vi lige selve kortet her. Ja, vi må hellere gøre pladsen, så at de der beboere der, de kan komme ud og ind og rundt og rundt om alt muligt. Det der hus der, det får bare trafik på alle siderne eller sådan noget den stil. Men jeg tænker, det kan de nok godt leve med. Eller det bliver de nødt til at leve med. De får lov til at bo lige her i centret af selve byen. Sådan, så fik vi også sat den i gang. Eller så fik vi også sat det op. Jeg tænker, vi skruer lige hastigheden en lille bit smule op. Blev de færdige med at så på alle markerne. Der er i hvert fald sået, og der er også sået på den. Der var ikke sået noget, det var meget heldigt, at de sået på den. Der har de også fået sået på, og de har fået sået på den. Så de har fået sået på alle vores marker. Det var sådan set rigtig fint. Og marken her er en lille bit smule større, end dem vi havde sidste gang. Så det satser jeg på, at det hjælper en lille bit smule på vores madproblemstilling. Og en af de andre ting, vi også gerne vil have bygget snart, det er faktisk det der town hall. Sådan, så vi ligesom kan få lavet os noget økonomistyring i forhold til vores, i forhold til vores by. Men hvor den skal ligge hen, det ved jeg ikke lige. Nu skal vi lige have bygget vores trading center, og vi skal bygge den her fiskebåds ting hernede. Hvor mange søm har du til at lægge? Du har alligevel en del søm til at lægge, og der er stadigvæk jern derinde. Det er super fint. Jeg vil lige holde øje med, hvor de der vogne der, de ligesom bliver brugt og transporteret hen. Der bliver brugt nogle vogne til at transportere ting derop til. Yes. Og så gik de ellers bare i gang. Altså lidt, jeg ved faktisk heller ikke lige helt præcis, hvad det er, at vi har lyst til at sælge dernede endnu. Fordi det, men det kan være, at de der forskellige byer der, de ligesom kan fortælle os det.
Nu har jeg i hvert fald både noget, nogle nails og nogle søm og nogle... Så kom, kom. De skal også have en lille smule thats, men det er ikke ret meget, og der er masser af thats herover. Ej, der er ikke ansat nogen. Der er ikke ansat nogen. Der, og der er masser ansat her. Det er super fint. Og vi har også en ansat der. Super. Og jeg har en ansat der. Og der. Yes, yes. Og så er resten vel i teori bare labors mere eller mindre. Så vi har været 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi har været hus. Jeg tænker, at du, sådan der. Hvor mange var det? Det var 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Som der i hvert fald er ansatte, og som har noget at lave hele tiden. Og har vi også en hernede, der har vi også en ansat. Så det er 13, vi har ansat. Så resten burde i teorien være labors mere eller mindre. Så det tænker jeg sådan set, det er okay. Og ud af de 18, der er, så er der 4 børn. Okay. Super. Vi har ikke rigtig nogen skole til dem, eller noget som helst. Så det er noget, det han ligesom satser på at få sat i gang med undervejs. Jeg ved jo for eksempel, at da jeg spurgte til, om jeg ikke godt måtte få en key, sådan, så jeg ligesom kunne vise jer spillet her, fordi jeg synes nemlig stadigvæk, at det er super, super, super fedt og super interessant. Og jeg synes faktisk, det er rigtig godt lavet. Der er ikke sådan krig og død og ødelæggelse og alt muligt andet. Det er sådan en lille, stille og rolig, lille hygge-nussespil, hvor man ligesom kan sidde og nuller med sine ting. Og det synes mig, om de vil være rimelig godt færdige hernede efterhånden. Satser vi på. Nu mangler vi bare lige, at der kommer nogen, der gider at banke lidt på det i stedet for. Og ham, vores tjekkemand, han tjekker bare løs derudad. Jeg tænker, at vi får en forfærdelig masse. Kan man indtage et store det heroppe? Nej, det kunne man ikke. Så hvad vi skal finde os et sted, vi ligesom kunne varehuse thats ind, eller sådan noget af den stil. Fordi det ser ud som om, at vi godt kan få lavet en del af det nemlig. Problemet er også bare lidt, at hvad man siger, spillet indtil videre, der er det jo stadigvæk sådan ret nyt i forhold til, hvad det der er herovre. Det er vist bare sådan flat sand og sådan nogle ting, så altså, det kunne godt være rimelig okay sted til at bygge, og vi har også en masse andre bygninger. Jeg tror, den røde streg herovre, det betyder ligesom lidt det her border til, hvor langt henad vi kan bygge, men det kan... Jeg tænker alligevel, hvis vi kan forfylde hele det her område her ud med hus og byer og alt muligt andet, så er det alligevel rimelig okay. Nu bygger de igen. Jeg synes altså stadigvæk, det er hammer fedt at sidde og se dem bygge de her huse. Jeg synes, det er vildt lækkert at se dem bygge husene her. Sådan der. Sådan. Så skal vi jo nok have... Men så var der så ikke træ nok alligevel, eller hvad? Ah, Jesus. Hvor meget træ har vi indtaget til at være heroppe? Vi har jo masser af træ. Så det handler bare om, at de får det transporteret omkring. Men ja, problemstillingen er måske nok stadigvæk lidt, at vi mangler lidt nogle folk. Fordi mange af dem er jo ansat alle mulige sjove steder hen. Det kan være, vi skal overveje, at de er også ved at få lavet noget hø. Hvordan står det indtaget til? Det ser ud som om, at det er sådan... Altså prøv lige at se, hvor fine de er, de her solsikker her. Kan vi lige dreje kortet lidt, så man kan se dem? Se dem lidt pænere. Altså jeg synes, at det ser da sådan set ret fedt ud, det der. Undskyld, hvis det gav en meget høj lyd. Så der er vores trading center, kommer også lige så stille og roligt. Nu er de der fået noget mere træ, men hvor meget træ skal de ligesom bruge hernede? Fordi vi skal have lavet 1, 2, 3, 4. Vi skal nok have lavet 4 de her spær mere, og så skal der noget thats på, og så er den bare super duper klar pirat. Det er i hvert fald, det nærmer sig i hvert fald, at det er det sidste, vi ligesom mangler på den her bygning her. Og hernede, der mangler også clay. Jesus. Så sidder de bare der og flimmer den af. Hallo? De der. Education 0 og Education 0, okay. Det er jo sådan,
der er jo et, der skulle gerne komme sådan et et education system, men det er jo altså noget, der stadigvæk ligesom er ved at blive lavet. Ligesom jeg tænker, der kommer måske nok nogle flere bygninger herhen af undervejs. Og jeg kunne godt tænke mig, at der også var nogle flere forskellige former for huse, end dem vi ligesom har lige i øjeblikket, fordi det er meget de samme huse, selvom at de hver især jo ligesom er ens, men det kunne være lidt fedt, hvis man kunne bygge sådan en vi har nogle lidt starteragtige huse her, og så kunne man få sådan undervejs, når man fik opbygget noget rigdom og nogle ting, og så kunne man ligesom få sådan nogle andre huse på sigt. Så kom der også clay. Super, de skal have to clay mere. De skal i hvert fald have en del mere clay, kan jeg se. Og super fedt, der med hernede. Nu har de både fået thatch og wood. Ja. Nu har det snart taget dem 4 måneder at bygge den her lille en hernede. Det kunne godt være, at vi lige skulle overveje endnu en gang lidt med, hvem det er, hvor det er, at vi har ansat folk henne. Hvordan står det til? Det gror stadigvæk, og det gror også stadigvæk. Og her gror det også rigtig, rigtig, rigtig fint. Super. Og her gror det også rigtig fint. Det er vist vores... Hvad er det, vi har til at være her på? Det er vores kartofler. Og vores hvede. Ja. Og nu fik vi lagt de der på. Så mangler vi måske faktisk kun bare lige at få lagt noget thatch på. Så har vi vores fiskebådshus hernede. Kom. I må godt bygge det færdigt, så vi kan komme i gang med at bestille nogle fiskebåde. Det ser ud som om, vi måske først kommer i gang med at fiske rigtigt til næste år. Det vil være lidt noget øv. Kan vi have endnu en fiskebådsplads hernede? Det kunne vi godt. Kan vi dreje den lidt? Det kunne vi ikke. Kan vi have en herover? Vi kan have en over på den anden side også. Uneven terrain. Det kunne vi ikke. Jesus. Come on. Hvad betyder det? Den skal være placeret på vand. Det kunne jeg godt have fortalt. Vi sætter lige en mere op, fordi så har vi i hvert fald 2 fiskebåde undervejs. Hvis det skal tage så lang tid for at bare bygge en, hvor lang tid tager det så ikke at bygge den næste også? Altså, kom nu. Jeg skulle lige så sige, det er fordi, de er gået i gang med at høste. Men det er det jo selvfølgelig ikke rigtigt endnu. Det er begyndt at blive til ripeness-agtige ting. Så det nærmer sig vel, at vi skal i gang med at høste vores stumper hernede. Det ville være rigtig fint. Det kunne være rigtig fint, hvis de bare gad blive færdig med at bygge den her, så vi kunne komme i gang med. Fordi mit mål, det var faktisk i dag, at videoen, det er sådan, at vi skulle bygge os vores bådhus hernede, og vi skulle have bygget os nogle både, så vi kunne få nogen til at komme ud og fiske en lille bit smule. For jeg har jo ligesom arbejdet en lille bit smule med det her markværk herovre. Men det ser ud som om, at det er sådan... Altså, growth er ikke helt super duper i top, men jeg tænker, at det har noget at gøre med, at vi jo ligesom ikke rigtig har pløjet vores marker, og så kan man også sige, så har det også noget at gøre med den der hastighed, som at de ligesom sår på de forskellige ting og sager. Men jeg tænker, det skal nok komme. Det skal nok komme. Vi skal nok få os noget mad ud af det, og vi skal også nok få en plov og sådan nogle ting. Så hvis det går helt af pommeren til, så må vi jo købe os noget. Så ser det ud som om, at de går i gang med at høste kartofler. Så blev de færdige med vores fiskebåds ting hernede. Gjorde de? Jo. Og vi var her slet ikke. Vi ordrede lige en båd, og vi så gik han i gang med at bygge både her.
Og jeg tror, vi skruer lige hastigheden lidt ned, fordi han banker der fuldstændig vanvittigt. Og så gik han sin vej. Ej, hvor fint. Jeg tror faktisk godt, vi kan ordre to både. Og nu er han op for at hente nogle pinde. Getting wood. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Men altså, vi skal bruge den her for, at han ligesom kan bygge en båd. Og når han så bygger en båd, så bliver båden proppet herover i, og så kan vi have en til at sejle i den. Men hvordan og hvorledes vi så ligesom lige skal have det sat op, det ved jeg faktisk ikke. Er der nogen... Altså, det er kun mænd, der kan være der. Hvad med herover? Det er også kun mænd, der kan være herover. Ja, måske en lille smule gammeldags, og lidt kan vi se, hvor meget der er på de forskellige marker. Det kan vi ikke rigtigt. Og så gik de i gang med at høste herover også i stedet for alle tiders. Alle tiders. Så skal vi have det der oversamlet ind. Kan vi eventuelt sige, at der er nogen, der ikke skal lave noget? Fordi for alle de der labors der render rundt og laver noget. Nu er han, men han skal jo bygge hans både. Jeg tænker ikke, du behøves, hvis ikke at arbejde med thats lige øjeblik. Det ser ud som om, vi har masser af thats. Og du må gerne være der. Og hairdryer, hairdryer. Vi mangler sådan en, de kan putte deres hø ind i. Men så længe vi ikke lige helt har bygget vores ko-ting endnu, så tror jeg måske faktisk lidt, det er lidt lige meget. Og vi kunne jo eventuelt lige trykke på den der, så sige pause til dig også. For jo flere vi har til at hjælpe os med at gøre de her ting, jo bedre er det. Så, og nu har vi også nogle ekstra labors, det var altid. Vi skulle jo gerne have høstet alt det her hejs her, og vi skal alle vores... alt vores hvede her, det skal jo køres over til, sådan så det kan blive lavet til mel, og når det så bliver lavet til mel, så kan vi ligesom gå i gang. Jeg synes, det er lidt fedt at se, så ved hun lige hende der. Hende der, hun ved lige præcis, hun skulle lige starte der, fordi at den der dame, der går der, hun når lige præcis dertil. Det synes jeg alligevel, det er lidt imponerende, hun, at de har så meget styr på det. Hvis der kommer en ny en, ja, så ser jeg hende der, hvor, ja, hun starter hun der, ja, så ved hun nemlig, at hende der, hun bliver træt, når hun kommer derhen til, så, eller så passer det med et næ, eller sådan noget den stil. Og lidt det samme med hende der, hun gjorde nøjagtigt det samme. Det synes jeg alligevel, det er lidt imponerende, fordi nu bliver hende der, ja, så gik de hjem, så gad de ikke mere. Det synes jeg faktisk, det er eddermame godt arbejde. Det er lidt mere, end hvad sådan lige ubart selv har regnet med, at jeg ville kunne gennemskue, at du bliver træt lige præcis på det der sted. Så blev vores trading center færdig alle tiders. Har vi fået bygget vores båd hernede? Ikke rigtigt. Så hammer han løs igen. Så nogle af jer, der ser Viking, så det her, det er Floki. Så har han bygget en båd. Og så sejler han lige herover til. Super, så kan vi godt ansætte en arbejder til at arbejde på den. Og så kan han gå over, og så kan han sige, jeg tror lige, jeg bygger lige en båd mere. Nå, det gjorde han så ikke. Der kan være tre både her åbenbart. Og nu har vi i hvert fald fået bygget en. Vi vil lige så godt ordre en mere, sådan så vi er sikre på, at vi har alle tre både. Og så når han ligesom er færdig med det, så er han færdig med det. Og de høster, og de høster, og de er gået i gang med at høste hamp herovre. Og hampen skal vi bruge til at lave tøj og sådan nogle ting, så de også kan få sådan noget nyt tøj. Altså det tøj, de har på nu her, det er jo det tøj, de startede i. Så nu er det jo snart et år gammel eller sådan noget af den stil. Hvis ikke lidt mere, så kan det godt være, at de snart trænger til at få sådan noget nyt tøj. Nogle nye sko og sådan nogle ting. Så jeg ved det ikke. Altså, vi andre, vi skifter jo vores tøj sådan relativt tit. Sådan. Og så skal vi jo sådan set bare have båret alt det der hejs der ind også. Yep. Og de er færdige med at bygge den her ned. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad kan vi eksportere? Vi kan eksportere thats, og vi kan eksportere wood og firewood og nails. Vi skal have os en manager hernede, for ellers så kommer der ikke rigtig nogen og besøger os eller sådan noget. Og så kan vi jo trykke på nogle af de her. Heroppe, der kan... Heroppe, og, altså de her forskellige byer. Enten så kommer de og besøger os selv, eller så må vi jo betale for, at de skal komme og besøge os. Men jeg tror ikke rigtig, vi betaler for noget som helst lige i forløbet. Vi kunne jo eventuelt... Nej, det har vi. Det kan vi ikke endnu. Det kan vi ikke endnu. Vi
kunne eventuelt store nogle af vores solsikker over, og så kan vi ligesom sælge af dem, fordi vi har ikke noget solsikke refinæreri endnu. Det er noget af det næste, vi skal have bygget, og tænker, og noget af det, vi også skal have bygget, det er, at vi skal bygge os en farm mere. Og jeg tænker faktisk, at farm vil vi bygge herover på den her side herover. Så kan vi bygge husene den der række der. Det tror jeg, det må være den gode plan, så jeg tænker, at vi planter en farm her også. Så vi skal lave os en farm mere. Vi drejer den lige. Vi sætter farmen cirka her. Det ser ud som om, det er et rigtig godt sted til en bondegård. Altså min OCD bliver en lille smule skubbet af det her, fordi den er ikke sådan helt vild. Det er ikke vanvittigt nemt at bygge det helt vildt lige, hvis jeg skal være helt ærlig. Se, så er vi i gang med at høste på vores, så høster vi solsikker, og vi får de her fine nogen her. Men så er vi jo sådan set stort set også færdige med at høste. Så til næste år, så kommer den her mark jo her, så til ligesom at lægge stille. Vi kan se de her gule nogen, den er nede på 14% af det orange, og mange 52% og 48% af det grønne, men godt nok 74% er det lyseblå her, men langt de fleste af alle vores afgrøder skal bruge de der de her røde nogen. Og det er også derfor, at vi har lavet sådan en rotationsting her på vores ting. At efter at vi har haft det meste af det i land, så kan vi ligesom begynde at bytte ud i de forskellige ting og sager. Og den her, den skulle jo så gerne stige, fordi nu har vi jo ligesom høstet veden her. Så skulle den jo gerne stige igen, sådan så den er klar til en ny omgang. Nu håber jeg lidt, at vi har fået sat det op, sådan så det er okay i stedet for. Det er i hvert fald lidt det, jeg satser på, sådan lige umiddelbart. Og nu må de gerne begynde at bære stumperne ind. Det gør de også. Jeg ved, om de bærer dem der direkte op i... Hvad er det? Dem her direkte op i... Ja, de bærer dem her direkte... De bærer kartoflen direkte ind i den her. Det er jo sådan set rigtig fint. Og så skal hende herovre jo sådan set bare gå i gang med at hente kartoflerne over i butikken herovre, og så kan, eller herovre i. Og så kan folk begynde at komme og hente dem. Det vil være rigtig, rigtig, rigtig fint. Kan vi se, hvor meget vi har fået høstet? Vi har fået høstet ca. 13,6. Jeg ved ikke, om vi arbejder i tons, eller om vi arbejder i kilo, eller sådan noget. Jeg håber, det er nok ikke tons. Ligesom i Farming Simulator. Og en fin chat kartofler op. Og så de bærer dem alle sammen heroppe i. Og nu begynder vi også at få fisk. Super. Så det vil sige, at vi har en fiskefidus, der er ved ude at fiske. Der er allerede en fisk herinde. Og der kommer vores bådbygger ting. Men nu er han ikke rigtig til stede, ham der skulle arbejde med vores fisk. Det er bare super duper. Men alle kartoflerne, de bliver, der er stået fire herinde, og de bliver jo så båret derop til den der butik herop. Det kan være, at vi på et eller andet tidspunkt skal sige, at vi skal lige have en mere, sådan så vi får transporteret alle de her ting herop, og så bliver det brød herind til, og så kan hun ligesom begynde at sælge de ting, fordi nu begynder vores familie at løbe tør for mad en gang til, at det er lidt noget jams. Vi skal også have ansat en hernede til ligesom at tage sig af vores hvide. Når det ligesom bliver puttet herind i, altså er der jo alligevel 8, et eller andet kilo kartofler herind i. Og heroppe der er også en lille sjat, og der er også nogle fisk. Har du også, du har ikke hentet fiskene endnu. Det kunne du jo godt tage at gøre. Altså, er du ude at fiske igen nu? Ikke rigtigt. Der er ikke rigtig nogen ansat her. Det er jo super fint. Er der ikke rigtig nogen, der gider arbejde hernede? Er det fordi, de er i gang med at bygge igen? Det er det jo nok. Er der
flyttet nogen ind. Der er flyttet nogen ind i det hus der. Super. Hvor var vi skulle begynde at sige, at vi skal have gjort nogle af de andre huse færdige også. Ja, i hvert fald, nu er der i hvert fald mad og kartofler og mad og... Og det kan man ikke rigtig se, hvad der er inde i den der. Og vores vindmølle er gået i gang med at lave mel. Ej, det bliver simpelthen så fantastisk. Vi bliver så glade, så glade, så glade. Vi har masser af søm nu igen. Super. Vi kan faktisk også godt have cowshit hernede. Det ville være rigtig fint, hvis vi kunne have cowshit samme sted. Jeg tænker faktisk godt, at vi kunne lave et cowshit her omkring. Men det er ikke... Jeg tænker, det må måske være... det er højre knap, man skal trykke på. Så det kunne være, at det var næste års job, ligesom at gå i gang med det. Det var simpelthen at få... få sat gang i noget koproduktion. Super. Der er alligevel fire arbejdere i gang dernede. Fire mænd dernede. 20 hus. Jamen, det kan godt være, hvis jeg skulle give mig og så sige continue på det der hus der. Fordi jeg tror, altså jeg tror lidt, at vi har lidt bedre muligheder i år. Altså, der er jo masser af kartofler, og vi har også masser af kartofler hernede, og vi har også masser af hvede, som er ved at blive lavet til mel. Og når det så bliver lavet til mel, yes, nu henter hun mel. Ja. Så får vi også mel et eller andet sted hen. Der kommer simpelthen mel ind i bygningen nu. Alle tiders. Hvordan er det lige? Det er... Lukker supplies. Det er simpelthen altid fordi det har noget med at gøre med, at hende der bor heroppe, hun er ikke så pjattet med at gå ned og hente kartoflerne hernede i. Så derfor så skal vi have det inde i sådan et granary her. Fordi så skal hun bare gå herind og hente det i stedet for. Fordi hun vil meget gerne, altså hun vil meget nødigt skulle gå herned. Og det forstår man jo ikke rigtigt. Det er også derfor, at vi skal have stået sådan noget som fisk og kød og sådan nogle ting. Fordi så henter de det derind. Og så på et eller andet tidspunkt, så kan man jo sådan ligesom begynde at sige, at vi har nogle ting, der behøves vi ikke at have. Og en besked fra Merifa. Med Riffa, hvad vil de overfor simpelthen vide, og de vil godt købe nogle sunflowers. Cancel. Hvor mange sunflowers var det, vi havde hernede? Der havde vi ikke rigtig nogen. Havde vi nogen? Har vi ikke fået båd ind endnu? Ah, super duper. Det er jo bare altid os. Eksport. Vi kan ikke rigtig... så længe de ikke får dem båd ind... Vi skal have båret de her sunflowers her ind. Kom. Og de er ved at bære hamp ind. Nej, kejler. Det duer ikke. Er du gået stå nu? Så kan det være, at han selv kan finde ud af at hente noget en gang imellem. Det ville være rigtig fint, hvis han kunne det. Sådan. Håber jeg, at der er mad nok til dem alle sammen, sådan over det hele. De har i hvert fald både kartofler og lidt fisk og lidt mel.
Og der er nogle af dem, der er stjernerige, kan jeg se. Men det nærmer sig vel, at vi kommer her til vejs ende af dag nummer, eller år nummer 2. Jeg håber selvfølgelig, at I har synes, at det her afsnit her, det har været lige så godt. Vi er kommet en lille bit smule videre. Jeg tager det sådan lidt stille og roligt, sådan lidt slow pace. Det kan godt være, det måske være, at vi skal sætte tempoet en lille bit smule op, men jeg vil stadigvæk gerne se, om jeg kan holde en lille bit smule styr på det. Nu har vi i hvert fald fået høsten, og vi har fået sat gang i vores, vores både og vores fiskeri og sådan nogle ting. Og hvis I rigtig godt kunne lide det, I så i dag, så kan I jo vise det super nemt ved at smide videoen her et like. Og hvis I har nogle kommentarer eller nogle ting, som I synes, at vi måske skulle prøve at overveje en lille bit smule i forhold til det her med at arbejde med de her ting, så er I selvfølgelig rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til at smide nogle kommentarer og sådan ting. Og hvis I er helt nye på min kanal, så rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har synes, at det har været så hammer fedt, at I skulle få lyst til at trykke på den lille røde knap, der står nede i hjørnet, hvor der står abonnere på. Sådan så er I sikre på, at I får de sidste nye opdateringer fra min side af. Mit navn, det er Karsten Karma. Kan I have en fortsat rigtig, rigtig god dag, indtil vi ses i næste afsnit.